Jeg elsker Nora, mit barn, eller jeg vil sige barnebarn. Mit barnebarn! Mit barn, jeg elsker Nora. Ikke kys. Malte er blevet bedstefar. Tillykke med de 18. I rigtig god tid var vi blevet inviteret til Maltes fødselsdag. Ja, sådan må du falde ned. Den 7. august skulle vi mødes, og det var fucking nice. Det gik ned. Jo, til at starte med, så kom der nogen ud i supermarkedet. De har lige købt en motherfucking agurk, fordi det var noget, Malte sagde, han skal bruge, fordi han skal have noget fucking gin and tonic. Og vi ved godt, han kan lide gin and tonic, så vi købte ham en gin, som bare japansk eller sådan noget. Det er jo ikke så, det er rimelig sjældent. Der var en dude, der snakkede med accent, der gav os den. What? Yo, man, så sad vi bare der på fucking tomterrassen. Sad bare og røg nogle fucking cigaretter. Sad bare der og drak nogle gin tonic. Rigtig sommerdreng, der er peber, der er noget agurk, der er noget i tanning, baby! Og uden tøffe desværre, for det er mig faldet på cyklen natten før. Så tog vi afsted mod motherfucking en eller anden sted, som hed bare med to A'er. Med en eller anden dyr, der hed Thomas, et eller andet tror jeg nok. Så skulle vi have nogle høster, og så meldte han, gav nogle appetizer. Så vi drak noget Aperol Spritz House. Og så motherfucking tog vi fucking ud, man. For fucking baseband, baby! Fucking, så vi bare tegne en tegnebog, sådan for lige at lave nogle potentielle tatoveringer til Malte, man. Go fucking nice, man. Så da jeg kom hjem, så brækkede jeg mig over alt i min seng på min gravide kæreste. Jeg har ikke at drikke en gin, så holdt jeg ikke i en spand. Hvad sagde du?